25 kroner. Og de var med til hinanden bare i 2 forskellige farver. Ja. Og så har jeg købt den her lyserøde fra 157 til 80. 80 kroner. Ja. Og nu er det fra Høgs. Der har jeg købt den her. Til kæpheste. Ja. Det er en hud. Og den koster 70 kroner. Ja. Og så købte jeg også den her springfisk. Og det er både til, når hun rider på kæpheste, og når hun springer. Fra Høgs også. Og den koster 50 kroner. Ja. Okay, fra Bilka, der har jeg købt det her billede. Jeg har købt 6 billeder. Og så har jeg købt det her billede. Ja. Og så har jeg købt det her billede. Og det her billede. Og det her billede. Og det her. Og fra normalag, der var bare jeg købte fra normalag. Og nu fra Sønders Grenag, der købte jeg den her meget søde skål. Til 45. Ja. Og den her kostede. Og de der koster 5 per stykke. Ja. Ja. Okay, så nu er det min tur, og jeg er 150 købte det her jeans, og det koster 125 kroner. Og så købte jeg også, så lige kan få det ud. Denne her t-shirt, og den koster 80 kroner. Og jeg købte ikke noget højst i Bilka, der købte jeg også et par billeder. Og jeg købte denne her. Og denne her. Denne her. Denne her. Og den her. Og så i normalt, der købte jeg Mentos og i Capuchon, den har jeg lige smidt ud for et år. Og så fra Søster Grenag købte jeg denne her til 29 kroner. Og den her Mentos har lige kostet noget 6 kroner. Og så købte vi også dem her. Men ja, det var egentlig bare det for den her video.